gaden Jomfru Anegade senere på natten. Så siger han, kom her. Jeg falder lige med spørgsmålet. Ja, jo. Nej, Sigmund, jeg hammer dig kraft til mig i hovedet, mand. Fucking lille luder, mand. Fucking svand. Okay, det er det, jeg simpelthen ikke at høre på. Det var farvel til de der. Dejligt liv. Det forstår jeg simpelthen slet ikke, det der. Men jeg det er barnligt on another level. Mathias af telefonlinjen. Det var da fascinerende. Men det der var en af hans venner, det forstår jeg simpelthen ingenting af. Det var da død ubehageligt. Yeah. Wow, det må vi, det vil vi selvfølgelig undskylde over for jer, Sigmund, at tre lytter opfører sig på den det måde. Det gør jeg ikke spor. Og undskyld over for alle jer andre lytter, I var nødt til at være vidne til.